Det er for sindssygt! Hvad er der? Brillerne! Der vafler! Damer! Hvad er der? Vafler! Hvad? Damer! Hvad er der, man? Sydney Police! Gå, sit fuck af! Ja. Ej, vi gør ikke noget lovligt. Hvad så, drengene? Så! Har I hørt vafler? Ja, vafler! Bum, bum, baby! Det er vafler, hoppe op! Ja! Man! Gør det! Gør det! Fedt! Gutter! Vi omringer alt sammen Sydney. Fuck er der med dig, Sydney? Jeg ved det. Jo, hvad fuck er der med dig, Sydney? Vi mangler Jesu, bror. Hallo, vi er på Roskilde. Det er for sindssygt. Sydney sangen. Alle råber vafler, Albert. Ja. Alle råber vafler mig. Der er damer. Og... Hvad drikker du? Og vi er single. Damer! Sydney vil gerne sige noget til dig. Du kan godt lige kysse Sydney på kinden. Det er skide af, hvor kom. Nu! Nej. Jo! Er du 40 år? Det er Sydney lige herovre. Ja, det er hun er ligeglad med. Hvad er det, mor siger derovre? Er det mor? Hvorfor er mor på Roskilde? Det der sker nu, det er mig og Sydney, jeg har lagt vafle ud. Hele landet kender sangen. Alle ved, hvad fuck det er. Det ser præcis som Albert siger. Det er helt vildt, det er overgået. Det er overgået alle mine forventninger. Sydney! Albert har fået en lille smule at drikke. Nej. Det vi fucking siger til jer derude, det er vafler, det skal spille fucking everywhere. Altså. På Instagram, der går vi fucking amok. Vi har højtaler med. Jo, bær Sydney. Jeg er ligeglad. Bær ham. Sæt ham ned, mand! Vi skal ind i camps! Blyndingsfar er rød! Så hold din fucking kæft! Ja! Let's go! Sydney! Hvordan ja. Fanden? Nå, hey! Ja, jeg kan godt huske det! Ham der, det var Ulla søn! Jeg vejer 108! Sydney! Hvad fuck laver Sydney? Sydney! Hvad er der, Sydney? Tak! Er det faktisk Albert, der har lavet? Ja, kommer! Sydney! Ja, Albert Dyrlund! My Sydney skal videre! Nej. Du får vild! Nej! Det er Sydney! Nej! Harry sanger for vild, Albert! Ulla til vafler! Prøv her! Vafler, de skal fucking slås! Hvis I ikke kysser Sydney nu! Nej, på kinden! Er på kinden, Sydney! Han laver worldwide. Sydney, han er number one i valg. Målkommet er det ikke? Eller målkommet 11? Han er nummer 1 i fucking hele verden. Kender du ikke målkommet? Jeg kender det ikke. Ja, på X-Bark. Målkommet 11, nummer 1 i verden. Nummer 1 i verden. Det er number one! Ja! Hvordan er det værd at lære nummer? Crazy, sygt, alle kender vafler. Et sted, hvor der ikke er så mange mænd. Vi skal over til nogle damer. Vi skal over til vafler. Ja, jeg er lige blevet single, jo. Ja, okay. Kender I Sydney? Yes, hej. Kender I Sydney? Ja, det gør vi. Ja. Kender I vafler? Ja. Sydney vil gerne se jeres vafler. Hey, jeg sagde ikke det. Det sagde han. Det vil Sydney gerne, mand. Tøs her! Ja, jeg er vant til dig her. Ja, der er en pige og 30 fyre. Boom, boom, bing. Hvad er det, vi skal? Vi skal... Der er også nogen, der har vundet en koncert med os selv. Ja, virkelig? Ja. Lad os gå over og se dem. Har de vafler? Dem herovre. Vi har fundet kæmpen, der har vundet. Konkurrence i vafler. Jo! Jo! I har vundet en koncert, ikke? Sindssygt! Vi skal have damer. Vi skal ikke have nogen fyre. Bro, lad Sydney være. Han kan ikke klare fængighed. Hvad er der? Jeg ved det ikke. Tusind tak, og det er blevet et kæmpe hit, og det er for crazy. Hey. Lige snadde en dame, og det var for sindssygt, og så godt ud. Jeg elsker vafler. Hvad elsker du? Death metal. Skal jeg høre 6 Feet Under.
Jeg var på Roskilde, ved jeg ikke, 17-18 gange, og det er klart det bedste, og det bliver vildere og vildere for hver år. Jamen, der var meget metal, det du var. Meget rock og metal. Nu er det bare for fundet. Ja, man! Sydney, vil bare fucking have til tak! Og du er lige snadet en dame! Sydney, nu er det din tur! Ej, jeg er genert. Tak for supporten på Vafler! Kør den på Spotify! Lad os lave det til Roskilde! Det er allerede Roskilde! Lad os! Jeg siger, lad os finde en camp, hvor der er fucking girls! Hvorfor? Camps med fyre i bager! Hvor der har været en pige! Gør noget pussy! Eller, jeg mener, kys på kinden! Hvad er det, du gerne vil, Sydney? Jeg vil gerne se Vafler! Den der, Alba! Der er sådan et skål der! Pudninghovedflag! Det ser badass ud! Der er damer derovre! Jeg går til dem! Hey, jeg er genert, okay? Oh, you don't speak Danish. Were you in a video? Yeah, we're like in a gay video. Yeah, yeah, a little bit. Gold. Hey, I like your earring. What is Vafler? Is Vafler a slang? Oh, titties. Yeah. Hvad er der? Hvorfor? Fordi de ikke anede, hvem vi var. Hvorfor gav mig ikke ved, hvem vi er, Sydney? Vi skal have nogle danskere. De er danskere. Mig og Sydney er meget sød. Tak, lige meget. Mig og Sydney var næsten i familie engang. Wow! Hvem er det? Hun hedder Nina. Nina er hvem? Fra Ishøj. Må jeg få et billede? Det var ikke mig. Hvad er der? Jeg hilser på dig sidste år. Kan du huske mig? Nej. Sydney! Er du blevet her? Farvel, Sid. Det er så fedt. Sydney, jeg tror vi skulle have damer. Jeg ved det. Sydney, han knipper jer. Okay. Det er fint. Vi skal have med Alba. Lille. Men det var nogen, der klippede med, jo. Åh, politi. Stand. Nej, roligt, sagde jeg, mand. Vi er helt enige. Hvad er det? Jeg har ikke gjort dig noget, okay? Vi er helt enige. Hey, crazy now! Ja. Hvad sker der? Er I klar? Jeg er den der gamle, mand. Hvad er den nye? Den nye er, at vis mig din barfla, eller han har fucking kuldshækker ud af. Ja. Hallo? Jeg lægger sådan en græs og slapper af. Virkelig? Ja, kom. Jeg har set så mange varfler. Har du det? Ja. Jeg fucking elsker dig. Det er meget, bro. Bro, også så for altid. Ja. Vi laver et nyt hit hver år. Hvert år. Sydney. Ja. Yeah. Jeg har været sammen med din mor. Igen. Sydney. Hvad er det med dig og Valhalla? Jeg elsker Valhalla. Og varflerne skal man ind. Så laver vi vores sidste koncert, man. Sydney, jeg tager dig, vi skal hjem. Min yndlingsfar er rød! Sydney! Jeg siger, min yndlingsfar er rød! Så hold din kæft! Nu er jeg træt. Jeg vil gerne hjem. Prøv at vide, hey Sydney skal hjem! Nej! Nej, mand! Vil vi i hvert fald ikke have. Okay, så bliver vi. Gå ud fucking og fyr den af. Tak til jer! Ja. Check Vafler! Drive! Vafler! Skal ud og fyr den af nu, okay? Ja, 100%. Okay? Skal ud og finde Vafler. Skal ud og finde damer. Jeg betaler jer to for at bære mig på højtalerne. Ja, hvor meget skal I have? 2.000, så gør vi det. Skal vi sige en 20'er eller? Ah, 40 kroner. Der er Vafler over det hele, så... Jeg giver dem en flaske Jägermeister. Se om de kan gøre det. Kom. Skal vi bare 20 minutter til mig? Hallo, Kjær.